Velkommen til Spørg om tro. Dengang har jeg fået spørgsmålet, har Gud lovet jordiske velsignelser til dem, som frygter ham? Jeg vil gerne dele mit spørgsmål op. Først vil jeg sige noget ud fra det gamle testamente, og så kort til sidst noget ud fra det nye testamente om det spørgsmål. I det gamle testamente lover Gud jordiske velsignelse, fred, medgang og lykke til dem, som frygter ham, dem, som elsker ham og ærer ham. Det er beskrevet i 5. Mosebog, kapitel 28, og her er også beskrevet, hvordan dem, som forbander Gud og som spotter ham, skal blive forbandet af Gud. Det beror altså på lydigheden mod Guds vej, mod Guds ord. Der er også andre steder i det gamle testamente, der taler om noget lignende. Eksempelvis nogle salmer. I den første salme, der loves der, at den, som forholder sig til Guds ord og fordyber sig i Guds ord, han skal opleve velsignelse som et træ, der er plantet ved begge bære frugt i rette tid. Men den, som forlader Guds vej, og ikke vandre med ham, skal opleve undergang. I salme 128 konkretiseres velsignelsen til familielivet. Den mand, der frygter Herren, han skal opleve at få sønner. Han skal opleve velsignelse i sit familieliv. En vældig rigdom er det. Hos profeten Jeremias i det 17. kapitel fra vers 5 ser vi noget lignende, som minder om salme 1. Et forhold, som vi skal være opmærksom på yderligere i Gamle Testamentet, er, at det ser ud til, at velsignelsen den konkretiserer sig ud over familielivet til arbejdet og til krigen. Og i øvrigt så er Guds velsignelse, som den skildres i Moseloven og i salmerne, jo noget, der ligger i forlængelse af skabelsesberetningen, hvor Gud velsigner Adams arbejde, og hvor Gud velsigner Adam og Evas samliv og deres frugtbarhed, så de kan få børn. På den anden side er Guds velsignelse aldrig automatik. På den måde er Guds velsignelse ikke en løn for Guds frygt. For vi møder også gudfrygtige mennesker, som oplever modgang. For eksempel Josef, Job og Asaf. Asafs salme 73 beskriver det levende, hvordan den gudfrygtige møder modgang. Går vi til det nye testamente, taler Jesus også om velsignelse. Søg først Guds rige og hans retfærdighed, så skal alt det andet gives jer i tilgift. Det taler han netop om i en sammenhæng, hvor han taler om, at vi ikke skal bekymre os for mad og for klæder. Gud vil velsigne den, som søger ham. I 1. Timotheus brev, kapitel 4, fra vers 3, taler Paulus om, at Guds frygt er en stor vinding, både for dette liv, men også for det kommende. Mad og ægteskab nævnes i den sammenhæng som Guds velsignelser, og vi kan også tilføje alle andre glæder, som Gud glæder os med, naturen, i kunsten osv. Forskellen mellem det gamle testamentets tale om de ting og nytestamentets tale er, at hvor det gamle testamente primært omtaler velsignelse som noget, der udspiller sig i Israels land for Israels folk, med centrum i Jerusalem, hvor Gud bor, i templet, så taler det nye testamente primært om Guds velsignelse, som skal udfoldes i det nye Jerusalem og på den nye jord, hvor hele Guds folk skal bo. Indtil det mål er nået for Guds folk,
så vil det kristne liv langt på vej være kendetegnet af trængsel og modgang. Men det indebærer ikke, at Gud ikke kan velsigne et menneske, som tror på ham, også med jordiske velsignelser, også i tiden nu.